noget med fodbold. Hurtigt. Dette klip er sponsoreret af Odds. Igen en lang bold frem, og han har store problemer dernede, Nikolaj Skovgaard, og så får vi scoringen 1-0 til FC Nordsjælland. Ja, han ser ikke godt ud dernede, Nikolaj Skovgaard. Og Donjo er det, der bringer tierne i spidsen. 7,5 minut skulle der gå, før de fik hul på byllen, FC Nordsjælland. Klapper den første touch. Holder den spil. God ting er Adnan Mohamed. Så skal han afslutte Adnan Mohamed. Han gør det også. Og en scoring til FC Nordsjælland. Ja, det er gode ting fra Adnan Mohamed. God afslutning. Men igen, passivt af Tomby FF. Og det gør man ikke ustraffet. God ting af Adnan Mohamed. Måske en af de spillere, som jeg har forventet mig lidt mere af. De vinde nare inden centralen for FC Nordsjælland. Hvor vi får en stor mulighed til Adnan Mohamed, og der får vi også en scoring. Han er ikke offside og kvitterer med sin anden scoring. 3-0 til FC Nordsjælland. Og Sante ikke offside her. Godt kommet ud af Nicolaj Skovgaard. Det er vågent. Det er ikke helt over endnu, og så får vi også en scoring her til sidst. Divine Nare er det, der sætter den ind. Sten Singer, det er faktisk ganske fornuftigt spang ind fra distancen. Ja, det er lidt synd, at det skal gå lidt galt dernede her til sidst. Også for Nicolaj Skovgaard, der har stået i en stor kamp. De vil gerne have en scoring her til sidst, Tornby FF, for at gå hjem på. Nå, og ikke helt frem. Han er lidt i tvivl også, hvad der skal ske dernede, Nicolaj Skovgaard. Vi får bolden ind i boksen her. De er lidt i problemer med mulighed her. Martin Bergbrug er det, der faktisk får scoret. Ja, ja, det er legendarisk. Tidligere Nordsjælland KFA. En bedre afslutning kunne man næppe ønske sig.